Hej og velkommen til den her video. I dag der skal jeg så spille Fortnite. Og jeg håber I kommer til at nyde den her video. Det kommer jeg i hvert fald selv til. Ja. Det vil være lidt mærkeligt hvis jeg ikke nyder det selv. Eller så vil jeg jo ikke lave det. Ja. Så vil jeg jo ligesom ikke lave det. Det giver jo måske lidt sig selv. Der er en lige der. Og ja, skal bare væk. Jeg lander lige her. Jeg tror, jeg har flygtet rimelig godt frem. Jeg tror faktisk ikke engang, han ved, hvor jeg er. Som vi lige var ved hinanden. Kan vi ikke engang komme herind? Er der noget herinde? Det er sådan lukket helt af. Jo, der er noget herinde. Godt så. Så. Der. Der er en derovre. Der er mennesker. Der. Nå. Det var de ikke klar på, nogen af dem. Sådan der. Sådan der. Kan du? Bro. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Det gider jeg ikke at komme ind til. Hvad er det her? Nå, det her. Det er det her. Og jeg prøver bare lige at gætte hurtigt. Gæt. Nå. Og det virkede ikke. Det var mit gæt. Og det var forkert. Og ja, som I kan høre i baggrunden. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan i hvert fald høre det. Ja, jeg har nogle søskende, så som larmer rimelig meget. Det gør det normalt altid, når man har 4 søskende. Shit, man. Vi kan ikke lige finde nogen. Jeg har dræbt en person. Hvad? Vildsvin? Ja, det er et vildsvin. Der. Jeg er blevet god til det. Bare hop på. Det er jeg dog blevet god til. Og der skal have den med. Nå. Oh shit!
Ja. Det var bare komplet. Så er du død. Det var bare det. Ja, sådan slut. Så sluttede hans liv på den måde. Tragisk død og blive skudt. Men det er jo sådan, det går, når man prøver at dræbe mig. Og bare lige her sådan en der. Nå. Uff, det der. Det kunne jeg godt bruge. Oh. Så får jeg bare liv. Kan man ikke? Ej, det kan man ikke. Men man kan løbe, har jeg set. Man kan godt løbe med. Okay. Det er dejligt. Bare lige tage dem her. Nej! 20 liv. Nå, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Husk selvfølgelig, jeg lægger lige link ned i beskrivelsen til mig og min storebrors Roblox-spil. Der er lige link ned i beskrivelsen. Og selvfølgelig også link til min storebrors kanal og ja. Hele muligheden ned i beskrivelsen. Og vi ses bare i næste video. Hej!